god aften. Så er det blevet aften. Det er 6:15. Jeg ligger og roder med American Truck Simulator. Min lastbil holder der. Men nu falder det hele på gulvet her. Vi samler op. Og nu holder jeg bare her, fordi så længe, mens tiden går, så laver jeg jo penge i spil. Faldt det hele på gulvet her. Det er fordi alt det tallerken, alt det der crap, skal ikke stå. Skal ikke stå noget her. At glas og tallerkener, men det gør der nogle gange, når jeg spiller computer. Men jeg har lavet en aftensmadvideo. Det var sådan noget agurk og sådan noget. Agurk og tomat på den her. Det mætter jo ikke noget der. Så lad os lige riste en bolle her. Kost sæt pomfritter over selvfølgelig. Så både riste en bolle og plus sæt pomfritter. Så længe det er noget sådan normal mad jo. Så lad os sætte sådan en halv pose pomfritter op. Det ville da være en god idé. Det var så 40 minutter, så laver jeg bare 3 aftensmadvideoer. Men lad os lige riste den der bolle her, det er bare med ost. Jeg skal droppe det der chips og slik. Nu skal jeg have slik, så må jeg købe sådan en sådan 2 æsker kajol en gang imellem en weekend. Der er altså kun 50 gram i sådan 2. Nu skal jeg have chips, så må det være sådan noget en gang om måneden eller 2 eller sådan noget. Ikke mere end det, men og så selvfølgelig en ordentlig masse slik, jo. Så næsten hellere købe en fransk hotdog på tankstationen eller en flæskesteg sandwich eller andet der, som er lidt lækkert og med noget mad, jo. Det blev så til meget video igen i dag, med alt mit, der jeg kigger på. Det her bærbare gamercomputer, jeg skal købe. Jeg har mest lyst til at bare købe sådan en til 4.000, så har jeg i hvert fald ikke givet for meget for den. Selv på 2 års afdrag er det kun lidt over 200 måneder. Det kan være, at jeg gør det i starten af... august måned, men det var ikke et tilbud, de blev med at have. Men så kommer der bare noget andet noget til 4.500. Nå, så er der sådan en stor halv pose her. Vi har vel altid på et eller andet tilbud mellem 4.500 eller andet en ældre model. Ældre gamercomputer, som de gerne vil have solgt ud af. Jeg har ikke set den måneder 4.000, og jeg har ikke fået en gamercomputer til 3.500. Så skal det være et andet specielt knaldtilbud. Men det er jo sådan noget, jeg skal vente på. Nej, jeg kunne godt have lidt større harddiske, de der 256 GB SSD harddisk. Der er ikke meget plads på. Jeg har problemer med, at der er andet, der æder pladsen på mit C-drive. Jeg har ikke, hvad det er for noget. Det gør den anden ikke, for der bliver bare mindre og mindre plads hele tiden. Den har jo op på 60 GB plads. Så bliver det bare mindre og mindre stille og roligt. Og nede på 18 GB og så. Og få og det røde advarsel af en måde. Og nu er med ikke rigtig, hvad jeg skal slette. Jeg kan slette den der Entropia Universe, det der spil, jeg lige spillet. Den kommer lige om lidt. Jeg må hellere få uploadet det her. Nu klokken er snart 7 og sådan. Det er søndag, jeg kan godt se TV-avisen. Jeg savner smør, det gør sådan noget smør på sådan noget varmt ristet brød, det smager godt.